Velkommen til vores køkken. Et af vores store udfordringer her er, at køkkenet er meget lille. Derudover så har der skrå lofter, og det gør jo, at der ikke er voldsomt meget plads til højskabe. Til gengæld bliver det luft, der er ovenover, brugt til opmagasinering. Skabene her, fordi at køkkenet er så lille, gør, at rummet syner endnu mindre. Da vi kun havde et barn, der brugte vi det her som spiseplads. Det er der ikke plads til mere. Men den største udfordring, du må gerne tage noget med op, det er, når man har 2 børn, som gerne vil hjælpe med at bage boller, og der så er så ualmindelig lidt køkkenbordplads, som der er her, så er det ikke nemt at få børnene til at hjælpe til i køkkenet, og det synes jeg faktisk er lidt vigtigt, at de lærer. Så stopper du med det der.